Jeg hedder Marie, og jeg bor på Nørrebro. Jeg tager til prayer night, fordi at, det er en time i stilhed. Det er en time, hvor jeg kan bede til Gud. En time, hvor jeg kan lade tankerne være i bøn til Gud. Til prayer night så mødes vi, så er der en kort introduktion. Derefter er der en time, hvor man kan bruge kirkerummet, som man nu har lyst til. Der er en lyskugle, hvor man kan gå op og tænde et lys for andre. Der er et verdenskort, hvor man kan bede for verden. Københavnerkort, man kan bede for København. Man kan få forbøn. Man kan bede op ved alderet. Der er mange muligheder for sådan at gå rundt og være i bøn, hvor man ikke kun behøver at være statisk og stå stille, men man kan bede til Gud på mange forskellige måder. Du skulle tage til prayer night, fordi at det er et fedt sted at være. Du er i bøn sammen med andre til Gud. Det er et fedt sted, hvor der er stilhed, og der er ligesom faciliteret et rum, hvor du bare kan bede og være sammen med Gud. Og det er godt.